Sup, FPV Racers. Jeg har en lille idé om, at der er en del derude, der godt kunne tænke sig sådan en Nox, men kommer fra noget større, og derfor ikke har nogen idé om lige, hvordan at de skal få alle delene ind i det her lille skrog her. Så derfor så, nu hvor min var skiltet, så tænkte jeg, så vil jeg lige lave en lille video, der viser, hvor nemt det egentlig er at få plads til alle delene. Og i ægte tv-køkkenstil, så har jeg snydt lidt og lavet ESC'erne og motorerne sammen allerede. Og det har jeg simpelthen gjort bare ved at placere dem med PDB på, og så måle af og cut, og så har jeg lavet på det PDB også. Det jeg bruger til det her setup, det er selvfølgelig rammen med nogle standoffs. Her har jeg mit HS 1177 mount til FPV-kameraet. Topplade kommer vi til senere. Så har jeg 4 styks arme med motor, Little BC'er. Ja, ikke så meget til det. Det eneste jeg har gjort, det er at cutte af ledningerne her for, få den rigtige længde på dem. Det kommer vi tilbage til. Så har jeg et Abuse Mark PDB med standard Hobby King lortestik og ledning til VTX, så den kan få strøm, og ledning til min flight controller, så den kan få strøm. Det er vigtigt, når jeg har de her Abuse Mark PDB'er, at jeg lige taper undersiden, fordi i modsætning til mange andre PDB'er på markedet, så er de ikke grounded på bunden og plus på toppen. Altså ground og plus, det går hele vejen igennem, der er hul ned igennem PDB'et. Så for at man ikke lige skal undgå overgang i sit stel, så skal man lige have puttet noget tape på den. Derudover så bruger vi HS 117 FPV kamera. Der skal en KISS flight controller på, en Omway 200 mW VTX og en D-Pend X4R SB S-Bus. Og ja, D-Pend, det mener jeg bare har pillet pinsen af her, og så loddet stikket direkte på. Så det jeg vil starte med, det er at jeg vil tage rammen sådan her. Så vil jeg tage 4 16 mm skruer, som er nogle lange nogle, og dem vil jeg så putte op igennem her. Sådan. Ja. Læg den der, sådan der. Så vil jeg så finde, nu har jeg jo lavet motor af det på, så jeg ved, jeg har markeret dem, jeg ved ikke om man kan se det, men der er et 4-tal her på. KISS er lidt anderledes end NACE, det vil sige at motor 1, skal jeg lige finde den sidder her på, således. Den putter jeg der. Så tager jeg motor 2, det var den der, og putter her. Og det passer super godt sammen med armen, sådan der. Så tager jeg motor 4, ja whatever, motor 4 putter jeg der, og motor 3, den putter jeg her. Sådan der. Så hjælper det ligesom lige med at holde lidt sammen på det hele. Så tager jeg 4 gange, 3 mm møtrikker. Og skruer på her. Okay. Og dem skruer jeg simpelthen bare lige løst på her til at starte med. Det forhindrer mine skruer i at falde ud. Sådan. Så tager jeg min heks, vender den rundt. Der. Og så skruer jeg simpelthen bare den her helt fast. Og man kan selv vælge, om man vil have armene på bunden eller i toppen. Og jeg har haft dem på bunden før, men den her gang, der vælger jeg så at tage dem i toppen. For lige at prøve noget nyt. Så. Det er selvfølgelig nemmere, hvis man ikke har alle de ledninger i vejen, som der er nu. Så nemmere kan komme til at skrue dem.
de her skruer, de er på plads. Sådan her. Så tager jeg min 10 mm skrue her. Og kører den op eller ned igennem, alt efter hvor jeg vil have min møtrikker. Og nu har jeg sådan nogle fine lilla møtrikker, så derfor så vil jeg gerne have dem på toppen. Så derfor så tager jeg en kig her. Yes. Og så threader jeg den bare lige så stille. Det kan godt være, at vi skal bruge den her til det. Sådan. Det gør det lidt mere besværligt, at jeg har så store ESC'er på. Det er Little Bee 30 ampere det her, og de er lidt store. Så det gør det lidt mere besværligt. Så sidder alle skruerne, der holder armene, og den er helt stiv nu, jeg kan slet ikke rykke med den. Så er det tid til at putte PDB'et på, og der tager jeg lige ledningerne væk her. Således, og således, og der, og der, og der. Sådan, at jeg kan få det på. Og så, jeg har valgt at sætte min herude til siden. Du kan også have den her, eller, ja, nok ikke så smart der, men ja, jeg har valgt at sætte min til siden. Så derfor så kan jeg bare have den tvunget ned over her nu. Så sidder den og hviler på møtrikkerne her. Så kan jeg tage min Lipo strap her og føre den ind under igennem her. Sådan her og ned. Og så kan den holde batteriet hernede. Så skal vi bare have lavet det her på. Så tager jeg min loddekolb. Nu er de jo allerede tindet, de her ender her, og så er det jo meget nemt. Så jeg plejer lige at tage sådan en her og lige placere den. Så lige hold den her ned. Der vil jeg have den. Så er det klar. Sådan der, så er det loddet. Tid til at smide, kissen på. Der kan normalt godt lide at bruge nogle standoffs, så der har jeg sådan nogle her hvide her, som at jeg skruer på. Som giver mig lidt afstand til at jeg kan have et eller andet liggende derinde eller noget. Jeg plejer som regel at have min receiver liggende. Så. Sådan der. Så er det tid til at putte min KISS ind. Ja, de her stikviser her, det fordi USB'en er brækket af, så not much to see there.
Den kommer bare på her. Sådan der. Så sidder den. Og så kan jeg lige føre ledningerne til min jeg ind den her vej. Og den her, den skal vi lige have ud en gang her. Det er nemlig strøm til fly controlleren. Sådan der. Kommer her. Ja, sådan der. Nej, den kan være lidt over således at få igennem her. Sådan. Ja, det var hjælp. Det er 1. Sådan der. Den står. Så går igennem. Jeg har valgt at lodde pins på her, og det har jeg simpelthen gjort, fordi at jeg kører Little Bee, og jeg vil gerne kunne opdatere firmware nogle gange, og eftersom at KISS ikke er kompatibel med BL Heli, så er jeg nødt til at have den, nogle gange have den på, så jeg kan programmere dem, og det kan jeg ikke, hvis at jeg ikke har dem sådan her. Så er jeg nødt til at lodde stik på hver gang eller et eller andet, og det er ikke holdbart i længden. Det er det ikke. Sådan der. Så kommer den op her og sidder i min receiver. Så er der lavet lidt cable routing. Så kan vi skrue kissen fast. Der bruger jeg bare nogle ganske almindelige nylon skruer, som er sådan okay høje, så jeg ikke skal sidde og fingre alt for meget med det. Så skal jeg have den hurtigere eller på. X4 SB. Jeg vil prøve, om jeg kan få den her ind igennem. Sidde imellem PDB'et og min receiver her. Ja, det kunne jeg godt. Så I kan se, så sidder den inde imellem der nu. Og den hjælper med at holde på ledninger og al slags ting. Den bliver connected hertil. Sådan der. Jeg kunne også have valgt at lægge den ovenpå. Så jeg kunne se, om den var connected eller hvad. Men nu har vi den derinde, og det er det, vi gør. Så skal vi have kameraet. Det sætter vi på her. Og det er bare standard HS 1177 holder, hvor den bliver skruet i her. Så den her sidste montør, den her, der har jeg toppladen. Det jeg gør, det er, jeg bruger den her lille møtrik. Sådan her. Så sætter jeg den her op igennem toppladen her. Og så skruer jeg den på.
sådan at den følger toppladen her og sidder lidt skrå. Så spænder jeg den lige en gang. Så sidder den her, og nu skal jeg vise jer det smarte ved det, det er nemlig at jeg sætter den her i her. Bum. Og lige folder den, så den kan sidde der. Når jeg så sætter toppladen på, så har jeg ufattelig nem adgang her, prøv at se, til at skifte kanal herinde. Så skruer jeg bare antennen i toppladen, så kan jeg skifte kanal på den måde der. Sindssygt nemt og bekvemt, når du bruger den til race eller lignende. Antennerne, dem med, det skal jeg nok lige prøve at vise jer. Det tager jeg. To strips. En her. En her. Som jeg fører antennerne op af. Der. Og der. Så er der sådan set kun tilbage at skrue toppladen fast. FPV-kameraet skal selvfølgelig have en ledning fra fra VTX'en til kameraet for at kunne få video. Men den må lige vente, da jeg ikke har noget stik lige nu. Så tager jeg noget krympeflex og putter ud over denne her, sammen med denne her. Den her er en, jeg har brugt før, så jeg ved ikke lige, hvor godt det kommer til at fungere, men vi prøver. Det gik. Så kan jeg se, at jeg har alt for langt nu her. Klipper lidt med den. Og faktisk med den her lige. Så kan jeg se, at skal have noget der. Pusser den her ned. Og sådan der. Sådan. Og et godt lille trick, det er, i stedet for at krympe den fuldstændig i smør, så giv den et stykke tape hernede. Sådan her. Fordi hvis du skal have toppladen af, så er det 100 gange nemmere at få den topplade her af, hvis du kan pille antennerne af, eller så skal du lave nye af de her hver gang, hvilket er en pain in the ass. Så det vil vi helst undgå. Jamen det sidste der er at vise jer, det er bare at det selvfølgelig virker, så beskyttelse på VTX'en, så den ikke brænder af. Strøm til. Telemetry recovered. Yes. Low battery. Så snakker vi Tyrannus her Battery vildt. critical. Bum. Arm. Og arm. Sådan der. Det var nemt nok at få plads til alt det. Telemetry lost. Så over til mere side med at købe en Nox. Det fortryder jeg ikke.